Jeg vil gerne byde velkommen til din sidemakker. Kunne du ikke have lyst til måske at præsentere dig selv? Det kan du tro. Jeg hedder Maria, og jeg er oprindelig optiker, uddannet optiker, og har været i butik i 12 år, indtil jeg for 2 år siden kom til A Lifestyle, som er det nordiske brandhouse, hvor vi har 9 forskellige brands, som vi repræsenterer i hele Norden. Jeg er så salgskonsulent og står for Makita i hele Norden. Og Makita, det er et tysk brand, hvor alt produktion, distribution, design, alt det foregår in-house i Kreuzberg i Berlin. Firmaet det har eksisteret siden 2003, og har ligesom bare været igennem sådan en rejse, hvor der er kommet flere og flere kollektioner på. Men DNA'et i det, det er ligesom æstetikken og det berømte hængsel, som ligesom er det, der kendetegner brandet, og ligesom er det logo, der er på det. De skjuler ikke det mekaniske i brillen, men de gør det til en del af det æstetiske udtryk, der er i det. Så den der spiral, man har, som er i stedet for en skrue eller en lodning, så har du så i stedet for bare selve spiralen, som er det, der gør, at det er en fleksibel brille, og samtidig en stærk brille og en let brille. Måske du kunne fortælle lidt om, hvem Makita primært henvender sig til. Hvem skal købe de her briller? Jeg vil våge den påstand, at Makita det henvender sig til alle, faktisk. Der er så mange forskellige grene af den her, der hører under Makita-paddehatten, fordi de har så mange forskellige kollektioner. Så de kører en kollektion, der hedder Number One, som er sådan den lidt konservative del af det, som ofte henvender sig til herrene, som skal have den sorte eller den mørkeblå brille, og ja, den skal ikke veje for meget, og der skal ikke være for meget, de sådan skal beslutte. Men så er der jo også altså light-kollektionen, som er med enten neonfarver, eller du har den mere nedtonet, hvor det er med en brun klassisk brille også. Så du har, altså, du har alle aldre. Altså, min mor på 74 har også en Makita-brille. Så det er... Og du har selv jeg en har brille. Naturligvis selv også en. Så det er, så den, der, det er en meget, meget bred kollektion. Det, man kan sige, en brille, sådan en som jeg har på nu, den er lavet 3 stykker stål, som er bukket og samlet til en brille. Det lyder jo simpelt, når du siger det. Ja, det gør det. Tanken er jo egentlig også, at det skal være en ret simpel brille, når man skal have den på, og når man går med den. Og det vil jo våge den påstand, det også er. Mm. Hvorfor er det egentlig, man bliver optiker? Nu er du havnet ved Makita, men hvad er det, der drager en i forhold til den her branche? Ja, altså der er jo noget omkring det sådan lidt nørdede og tekniske i det, vil jeg sige. Altså det er jo, uden at gøre Makita til et teknisk brain, så er det stadigvæk lidt, og det kan man ikke komme udenom. Så hvis man har lidt omkring den her... Der er sådan lidt en faglig stolthed i det, faktisk, kan jeg godt sige. Altså, du ved, at du ligesom har et brand, du repræsenterer, hvor du ved, at når du sætter på brilleglas i, så opfylder det alle de optiske krav. Og at du stadigvæk også har noget, hvor en brille ikke bare er sådan en funktionsgenstand, men faktisk også er en del af din identitet. Det synes jeg egentlig også, at det er sådan et godt mix, eller sådan en god bro at bygge mellem de to. Ja, så jeg tror faktisk, det er meget det, der egentlig drager mig ret meget. Og også når jeg står ude i butikkerne, at jeg med min faglige baggrund faktisk kan hjælpe og råde og vejlede de her forretninger i forhold til gode tips og tricks. Fordi jeg jo selv arbejdede med Makita, da jeg stod i butik også. Så mange af de her spørgsmål, som vil komme, når man står og skal sælge en brille, som ikke ligner de andre, så vil der komme nogle spørgsmål fra kunderne, som man skal være beredt på. Og der føler jeg egentlig, kvæg min baggrund, at der kan jeg klæde mine kunder bedre på, faktisk. Og hjælpe dem med at komme nogle ting i forkøbet, så de ikke står i en situation, hvor de ikke kan svare på nogle spørgsmål fra deres kunde. Så det bliver en vigtig del af fortællingen også.